Det synger i et pigehjerte, du skal tage og give. Og bid af dig selv et øje. Jeg lige hjælpe dig med det der. Nej, det er fint. Den kommer lige om lidt. Jeg kan ikke lige hjælpe dig med det der. Den kommer lige om lidt. Se, så. Hvis der er det. Giv mig det. Jeg kommer til at tage noget arbejde med hjem.